Halløj, så sammen, og velkommen til den video. I dag står vi på Globetikken, og vi er nede i Traffic, som I lige kan se. Og vi har selvfølgelig Batman, han er med i en lavstund i hvert fald. Ja. Han er også Batman, men jeg tænker, skal vi ikke lige... Skal vi tage høst først, eller skal vi farme først? Nej, farme eller... Nej, farme eller tage kæft. Jeg tænker bare... Hvis du går ned og tager Coco Beans, så tager jeg Weedle. Okay? Jeg synes, jeg løs, det. Yes. Du bliver kigget, når du er med høst, eller? Ja. Fordi jeg bliver meget kigge, når jeg kysser dem for at jo mini no, eller i Breaking Blocks 2 Fast eller noget af den stil. Ja, så. Det tænker jeg bare lige. Og vi regner med at ringe op i den her episode i hvert fald, ikke? Jo. Det burde vi godt, i hvert fald hvis der ikke er... Jeg ved ikke, om det er nogen til at hjælpe at det er ringe. Men det, well, det, nej, det er kun os, der er ringe. Vi har 51 hvidt der, plus vi lige har lidt herinde. Så kan vi lige have... Det er til brød, så vi nok også så, hvordan en masse brød herinde. Og nu tænker I nok, hvor er vores Coco Beans, skal man ikke? Jo. Så hvis vi, skal vi råkke i den her kiste? Det kan jeg se, der er... Prøv lige at gælde det, der er næsten en halv dumme kiste. Ja. Det er jo vildt. Men jeg tænker lige, vi går ned i spawn, for hvis vi er den. Så skal vi lige have taget vores kødse i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg kan tage... Hvor rejsen? Det der, jo, det kan jeg godt tage. Og opdagelse. Yes, så prøver vi egentlig bare lige lagt vores ting ind, tænker jeg. Og vi har måske et par dykkersko på, så vi nok skal ned og svømme noget vand. Ikke også? Han svømmer i vand. Ja, det er rigtig sjovt, hvad der her har vi en masse pletter i hvert fald. Jeg tænker lige, at vi tager det sidste kæde i hvert fald. Var det... Udforskeren havde taget, jeg ved ikke, om vi kan tage tråd med det her. Nej, det kan jeg ikke. Så ja, så fik vi også det sidste kæde, hvor vi lige har fik lidt pletter. Så det er meget fedt. Og I kan se, Batman han har i hvert fald taget sit gear på i hvert fald. Det kunne være, godt være, at jeg lige skulle tage den her hjelm med mig. Da der er lidt respiration på. Hvilket yeah. Nok også er lidt fedt, når man skal ud og svømme. Så ja. Jeg kan egentlig bare lidt til, vi lige har fået delt prøvet og Kirby til sådan op. Så vi ser lige om lidt. Godt, så har jeg fået delt prøvet op, som kan se. Jeg tager den ned og strække, da jeg har lidt mindre penge i Batman, så... Ja. Rich kid. Ja, Batman han har lige... Han har lige en lille smule med mig i hvert fald. Skal vi tage... Jeg tænker, vi tager... Et eller andet prøvet først, så det har mest værdi. Ja. Og vi kommer til at rank up i den her episode, der. Ja. Altså, de her Coco Beans er egentlig bare nok til at rank up i sig selv. Ja. Tænker jeg bare, det vi gør sådan der. Og så tager vi lige vores gutter på os. Sådan der, og det var her, hvor vi døde sidste episode, jo. Ja, det kan jeg sgu også sige. Ja, lige i lavet. Så, kan man ikke sælge en stager? Jeg er 32. Åh, lavet. Godt. Ja, jeg har 31.000. Men det der er sjovt, jeg skal virkelig se, hvor meget vi kan komme på egentlig. Bare for hyggens skyld. Og de der politter, hvad skal vi så gøre med dem? Skal vi bare smide dem i lava eller eller andet? Eller bare clear hytten, det finder vi lige ud af. DP-sport. Ja. Der er du igen. Du er klog, hva'? Smut i hvert fald lige nedad her. Og det var så til venstre hele tiden, jeg skal holde. Ja. Så ja. Og nu tror jeg faktisk også, jul er overstået for alle. Burde det ikke være det? Jo. Jeg har i hvert fald lige holdt anden juledag sammen med min mors familie i dag. Eller mors side i hvert fald. Ja, det har jeg også. Ja. Jeg trykker. Jeg er en bolde tilbage. Nå, men vi kører lige til, vi står her med Rake-omskæld, så vi ses lige om lidt. Så er vi næsten her med skiltet, vi har lige fået clearet hytten, så dem der kommer op foran fra start i hvert fald. Ikke? Det kan deres fødder sådan svært ud af det sige. Så skal vi gøre Rake-om egentlig? Jo. Sådan der. Så fik vi Rake-om i hvert fald? Ja. Jeg fik i hvert fald, jeg ved ikke hvad der er. Ja, jeg skal så snart give mig selv det. Ja, det så er selvfølgelig heldigt. Men ja, skal vi ikke køre... Altså, vi har i hvert fald skaffet en YouTube-video op i hvert fald. Batman har reserveret en til os i hvert fald. Og den, det burde være den første her. Der er en hjælper til America. XD. Der har vi fået til den her YouTube-video. Og der har vi lige reserveret den til mig, så der var ikke andre, der lige tog den i mellemtiden. Og jeg kan se, den har du vist også lige været på clear. Godt. Ja. Yes, det er egentlig super. Jeg tænker bare lige, at vi er farm med hernede.
så den tager vi bare lige til at starte. I kan nok også huske, da vi var i Tigers sidste gang, der var det sådan, der var det farm, det var jo ikke engang, jeg tror ikke, at man skulle få 20 stykker ved det. Så det er egentlig meget fedt, den er så stor nu, når man lige tænker over det. Og der er også en shuriken farm. Nice. Men altså, det er i hvert fald meget dejligt, den her farm, den er så stor nu, når man tænker på, hvor meget, hvor lille den anden var normalt. Så ja, det er meget fedt. Så kan det også være, at vi kan komme der og sælge lidt smule, fordi det, jeg tror, vi får en del på det her. Tror du ikke også? Ja, det burde. Hvad sker der? jeg giver snart op. Ja, det er for fedt til næste episode. Du kan alligevel være her opsat lidt lige meget, ikke? Jo. Okay, vi får en cirka 10 read per høst, og så pludselig har vi sådan en masse shuriken her. Jeg ved ikke, altså jeg gælder på, at vi må tage det efter, at det er en farm, ikke? Vi får opsat 16 stykker. Det er jo egentlig meget udmærket. Man kunne faktisk få et stykke mere, hvis man satte den. Det er lidt lige meget. Jeg ved, hvorfor mine lækker altid har den tanke. Ja, det er lidt mærkeligt. Okay, vi skal finde noget. Witkisten, det er... Hvad er der her nu? Det er bassinen. Lol. Det er faktisk meget godt, hvad det. Lol. Jeg tror faktisk, at hytten, den er faktisk... Den her hytte, den er for meget fed. Man kan få en god udsigt i hvert fald. Hvis vi lige skal se... Ja, det her. Nej, det var ikke der. Jeg skal finde det rigtige sted. Den næste gang. Det her oppe, så går man ud af den. Nej, det var det heller ikke. Det er ud af der. Så der er ja. Smart, ikke? Så det herude, så kan man se, der kan man så stå og kigge ud lidt ud. Der var i hvert fald en, der løber dernede, for eksempel. Der er også en, der løber der, kan man så se. Det er en meget fedt. Den bedste kaktus forever. Okay, nice. Der er i hvert fald lidt kiss op, og det ser meget fedt ud. Jeg tænker, vi laver... Er det ikke bare her, hvor vi opbevarer alle vores ting, tænker jeg? Ja, der er en, der har skidt lidt for mig. Der er en, der har haft lidt dårligt, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Og der er en, der tager min video. Nice. Jeg skal lige skrive rigger. Men jeg tænker, at den her lille kiste, den laver vi til farmer. Tingene i hvert fald. Ja, jeg skal ikke lave den langt kiste, den er der. Det kunne vi også godt. Måske lidt bedre. Ja, lad os gøre det. Der kan vi måske putte nogle andre ting, og det finder vi lige ud i hvert fald efter hånden. Og er der nogle kister? Og der var også kister, der har ikke lagt mig til. Så tager vi den her kise. Jeg kan bare smutte den. Men andet. Ja. Okay, der er bøf. Men lad os lige smutte hen i spawn. Så er vi i hvert fald hen i spawn, og jeg tænker i hvert fald lige, vi skal have taget Elvers kit. Ham der har man ikke helt tryg ved. Nej, han giver os ting. Jeg håber, jeg kan nakke os. Det vil være okay, rigtig irriterende. Jeg tager med et troldmand. Ja, det vil jeg. Og hvad skal jeg med så? Jeg ved ikke, har jeg plads? Jeg har lige afrettet plads til det. Det kunne være virkelig noget, hvis han der dræbte os i hvert fald. I hvert fald, hvis vi lige kunne få lov til at overleve på det. Ja, hvad er det? Vi tager lykken. Vi løber. Okay, jeg kommer ind i sådan i hvert fald. Jeg smider bare lige poletterne her. Der var lidt om række i hvert fald, det... Der var i hvert fald en del på det. Og jeg tror ikke rigtigt, vi kommer til at sortere heroppe, fordi altså, vi kommer til sådan... Og i... Altså... Tingene vi har, de kommer vi til at skaffe ret hurtigt. Altså ting til rank up og sådan noget. Ja. Så... Det er ikke sådan, vi... Altså, vi gider ikke rigtig sortere, når, er sådan, når vi ikke er sådan, sådan en høj rank. Det kan ikke svare sig i hvert fald. Ja, må vi ikke komme til at vandre selv i dag. Ja, men det er lige præcis det. Sådan der. Nu har jeg i hvert fald taget min ketchup, ikke med dig? Nej. Det gider jeg ikke med. Nej. Lad os lige smule hen i sanden med det her. Jeg har på mig i hvert fald. Jeg har også lidt gabet eller sådan lidt. Så kan vi jo lige gå på gameplay bare en lille smule, kunne vi ikke? Hvad? Vi har jo lidt poletter. Ja, skal vi ikke lige kort til, at vi har fordelt den op? Det tænker jeg i hvert fald, det vi gør. Yes, så har vi lige fordelt på lærer. Vi har lige fået 8 arve. Jeg fik en guld med ham, så fik jeg den arve med mig, så ja. Og så fik vi ellers jeg tror han der er team. Jeg tror han er team eller sådan der. Jeg tror også godt, jeg tror det er ham der dør, hvis han går på os i hvert fald. Vi har de her svære, plus vi har sådan...
rimelig godt armor, i hvert fald plus vi to, ikke? Batman. Ja. Ja. Men vi har i hvert fald de her poletter, vi lige skal have spillet. Så kan vi have tjent nogle penge, og så kunne det være, at vi går ned og sælger nogle af de ting, vi har skaffet i hvert fald. Ja, det der lige var at farme i hvert fald. Og så kan det også være, at der måske kommer noget PvP herud herfra. Det ja, kan vi så lige finde ud af efter tiden, ikke? Hvad der nu endelig har skadet. Så, ja. Vi har i hvert fald de poletter, vi skal lige have spillet. Og så, hvis I er heroppe, så må jeg selvfølgelig godt give lidt brød eller noget. Så vi kommer hurtigt igennem rangene. Nu er det sådan lidt sjovere sådan for serien, fordi nu har vi jo fået YouTube, har vi mulighed for at få YouTube i alle rings. Og det kunne være super fedt, fordi I gad gå ned og smide en subscribe. Vi er omkring 5 subscribers, fordi det er 1000. Hvis vi kan ramme til 1000 inden den video oppe. Det løber. Ja, det er virkelig sindssygt. Kunne det være, der kommer en gear ind for Globus måske? Hvem ved? Hvem ved? Det er så det. Men jeg har faktisk heller ikke lige nogen idé til en 1000 special, så hvis I har nogle idéer, så fyr dem dernede, så kan det være, vi vælger din idé. Så. Altså hvis vi skal gøre en, jeg kunne godt over at lave en 12 timers stream her i ferien faktisk. Altså man skal behøve ikke lave en 24 timer inden man har 12, tænker jeg sådan lidt. Ja, vi har lige et par poletter, hvis jeg var her i hvert fald, og så, ja. Yeah. Skal bare lige spille dem, og så håber vi måske bossen er der, tænker jeg. Ja. Det var fedt, hvis vi lige kunne få nakket den i hvert fald. Den ved jeg ikke engang, hvis jeg bruger. Den er lige bagved dig. Nå, det vil jeg sætte. Ham der hæves Sepp, han kommer hit til. Han gav mig lige 23 syge og 15 vidt. Tak. Ja. Yeah. Den sidste spiller der. Tænker jeg bare lige, at vi går ned og kigger om bossen er der. Det er den ikke. Så, det er lidt rip. Er du færdig med at spille? Eller er du stadig klutter med en? Jeg er stadig klutter med en. Nå, okay. Det er lidt hyggeligt. Fuldtidsklutter med en. Ja, ja. Nå. Er du færdig? Ja, super. Så tænker jeg, at vi smider ned i sætten, og så får vi lige det lidt prøvet op, så går vi ned og sælger. Så vi kører lidt til hverandre. Så vi har hytten igen i hvert fald, og vi har lige alt det her, vi lige skal dele op. Jeg tænker, at sitlen er virkelig lige færdig, hvis vi kommer til at mangle. Og i hvert fald prøver man at sælge, så ja. Yeah. 29 stykker. Så jeg tænker bare, at vi gør sådan der, sådan der, sådan en der. Så får du det der, du får det der, og du får det der. Så er lige enkelt prøvet mere end dig, så ja. Yeah. Vi ved jo godt, hvor BM er. Vi har jo været heroppe en gang før, ikke? Ja. Så BM. Det er han, mener jeg, altså det der. Det der, ja. Ah, Batman. Ja. Batman, der er nogen efter os. Okay. Jeg kommer ind i cellen. Batman, ja. Nej, Batman. Han spiller det med fordel, han der. Sæt. Ja, så Batman. Nej. Rip. Ja, jeg fik desværre ikke en ting. Jeg fik sat RNG i hvert fald, det kan jeg selv tage på. Det er lidt bedre end det her på. Hvor er det, jeg træffede den af dem? Hækkede han? Hækkede han, Batman? Ja, han er. Bandede han? Nå, det var lidt irriterende, at vi lige lidt blev der. Nå, vi finder lige til, hvad der lige skal, så hvis det er man. Sæt tilbage, og Batman han fik lige bandet ham, for han sad og hækket på Batman, hvilket det var lidt dumt, ikke? Og så killede Batman ham lige, så vi fik tingene igen heldigvis, så. Ja. Vi behøver ikke, og så jeg skulle ikke af med halvdelen af mine ting. Det er også super nice, fordi så havde det bare gået endnu længere tid, før vi kom op, ikke? Jo. Jeg tænker i hvert fald lige, at vi får solgt det her, så slutter videoen af i hvert fald. Ja, der er jeg nok også. Prøv at stille her. Ja. Du er da også bare træls. Det var utroligt. Okay, sørenhen. Det der. Wow. 14.000 bare for det. Hvad er det? Ja, det jeg gemmer mig bare lige lidt. Okay. Okay, kan man ikke se lidt? Hvad er det der? Nej, jeg tror ikke, man kan se lidt, desværre. Jo, nej. Nej, okay. Det tænker, det var alt for den her video. Så jeg vil sige mange gange tak, fordi I så med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Og så ses vi bare næste video. Hej.